Her følger sig anden del af borgermødet i Aalborg den 3. marts 2020 om Danmarks rapport til FN's menneskerettighedsråd. Og så er Finn klar, kan jeg se. Finn Riske Nielsen, som er tidligere højtrangerende FN-ansat og nu bestyrelsesformand i FN-forbundet i Nordjylland. Værsgo, Finn. Jo, tak. Først og fremmest vil jeg gerne sige tak for invitationen til at sige nogle få ord på det her borgermøde. Om Danmarks rapport om TV's menneskerettighedsråd. UPR-processen, det er nok i virkeligheden den vigtigste kontrolmekanisme, man har for at sikre og for fremme respekten for menneskerettighed. Jeg tager på vegne af det danske FN-forbund, som jo ikke er FN, men en særpolitisk NGO, som har til formål at udbrede kendskabet til FN, og skabe debat om organisationens arbejde på vegne af. Det gør det på vegne af det internationale samfund. Og jeg vil bede om at fokusere på sammenhængen mellem menneskerettighederne og FN's 17 verdensmål. Og det er det, jeg glæder mig hver dag, når jeg ser, at der er flere og flere danskere, der kender disse verdensmål. 75% ifølge den seneste undersøgelse. FN's verdensmål, jeg foretrækker faktisk at kalde dem verdensmålene, fordi det er FN's, det er vores allesammens verdensmål. Det bliver, som I husker, vedtaget på et topmøde i New York i september 2015, som den samlede dagsorden for verdensudvikling frem til 2030. Kernen i målene er jo, at der skal sikres økonomisk, social, klimamæssig, miljømæssig bæredygtighed. Og at vi i den proces ikke må lade nogen i stikken, som ved den danske oversættelse, leave no one behind. Det er den dagsorden, som Danmark officielt har tilsluttet sig. Under den tidligere regering blev der udarbejdet en handlingsplan. Og det var godt. Der var nok nogen af os, der synes, at den ikke gik langt nok, men der er en handlingsplan. Og så må vi se, hvordan jeg kommer ud af det, når den nye regering. Jeg bliver faktisk ofte spurgt, når jeg er ude og taler om verdensmålene, så bliver jeg ofte spurgt om, hvorfor er verdensmålene ikke reflekteret? Hvorfor er menneskerettighederne ikke reflekteret i verdensmålene? Og det korte svar, det er jo i virkeligheden, det er næsten rigtigt, det jeg siger, at verdensmålene er menneskerettighederne, og menneskerettighederne er verdensmålene. Det kan man argumentere temmelig overbevisende for. Og det gælder jo enten, vi taler om de sociale, økonomiske og kulturelle rettigheder på den ene side, og de politiske og borgerlige rettigheder på den anden side. Det gælder retten til arbejde, Det gælder retten til uddannelse, det gælder retten til sundhed, det gælder retten til at leve i en verden uden voldsomme klima- og miljømæssige trusler. Ligesom det gælder retten til at ytre sig frit, retten til liv, retten til at tro på, hvad man vil, osv. Hvad er jo desværre ved, at i Danmark, der har vi en tilbøjelighed til, først og fremmest, den offentlige debat i hvert fald, for at identificere menneskerettighederne med de borgerlige og de politiske. Og det er forkert. De økonomiske, sociale og kulturelle rettigheder er mindst lige så vigtige. Altså, jeg kan godt blive forarvet over de mange krænkelser, der er af de borgerlige og politiske rettigheder i Kina, for eksempel. Men jeg kan også godt blive imponeret over, at Kina som land har løftet flere hundrede millioner mennesker ud af fattigdom. Det er også en menneskerettighed. Som jeg sagde før, så er det centralt at fokusere på begrebet, at der ikke er nogen, der må lade sig stikken. Og det kan vi også se i de præsentationer, der har været forud for min, at det er centralt. Så selvom vi i Danmark korrekt kan bryste os af, at vi ligger meget højt i forhold til verdensmålene, så skal vi også have øje for, at der findes rent faktisk fattige mennesker i Danmark. Det er ikke alle, der har adgang til det samme sundhedsvæsen.
handicappede har de facto ikke de samme rettigheder som andre mennesker i Danmark. Og det er også noget, der gælder lokalt. Nogle af jer kan måske huske, at Aarhus Universitet for nogle få år siden lavede en undersøgelse, hvor de sammenlignede de sociale og økonomiske forhold i Aalborg Øst, det laste område, siger man, og i Aalborg Vest, det der, jeg bor, så jeg har ikke noget problem. Men det der viser, det var meget slående og meget chokerende faktisk at se, at hvis man bor i Aalborg Øst, så lever man gennem 10 år kortere end den, der bor i Aalborg Vest. Hvis man bor i Aalborg Øst, så har man en langt dårlig uddannelsesmæssig baggrund, end hvis man bor i Aalborg Vest. Ligesom man tjener meget færre penge, hvis man bor i Øst, end hvis man bor i Vest. Som andre ord, vi skal ikke være alt for selvtilfredse over. Vi skal være glade for det land, vi bor i, men vi skal ikke være alt for selvtilfredse over, hvor godt vi går. For der er masser af plads til at gøre meget mere på de marginaliserede. Andre har også tænkt om behovet for et stærkere fokus på lighed. Og der tænker jeg på verdensmål 5, lighed med ligestilling mellem kønnene, og verdensmål nummer 10, mindre ulighed. Og selvom, ja, så vi går rundt og siger, og samtidig når jeg er ude og tale, så kan jeg snakke med folk, og så siger de, jamen, er der ikke noget problem, mænd og kvinder er ligestillet i Danmark, og det ved vi godt, det passer. Og der har været debat i medierne her for ganske nylig omkring netop det. Ligesom det viser sig, at der er stigende ulighed i Danmark. Selvom vi er et af verdens mest lige samfund, så er uligheden stigende, ligesom den er i næsten alle andre dele af verden. Og så bliver jeg nødt til også at sige noget om diskrimination. Og måske nævnt, at der er mange former for diskrimination. Men en af dem, der jo er mest fremtrædende i den politiske debat i øjeblikket, og har været det i meget lang tid, det er jo spørgsmålet om de rettigheder, som mennesker af anden etnisk oprindelse end dansk har, eller mennesker, som har en anden tro end den kristne tro. De mennesker, de har nøjagtigt de samme rettigheder, som alle os andre. Men det bliver meget ofte den i den politiske debat, og nok samtidig af de politiske beslutningstagere. Vi har set et hav af såkaldte stramninger på udlændingeområdet gennem de seneste år. Der var sågar på et tidspunkt et forslag om, at syriske flygtninge med midlertidig opholdstilladelse skulle interneres i lejre, at deres børn ikke skulle lære at tale dansk, fordi så var de bedre klar til at tage hjem, når tingene gik godt i Syrien. Så nu kan man sige. Og det har jo bredt sig, den her holdning har jo bredt sig ikke helt til hele det politiske spektrum, men en meget stor del af det. Og som FN's generalsekretær Antonio Guterres sagde forleden dag faktisk i Menneskerettighedsrådet, der sagde han, at han vil gerne gøre opmærksom på, at mangel på respekt for menneskerettighederne kan ikke forsvares af henvisning til national suverænitet. Eller jeg var på besøg hos en af mine FN-kolleger i Genève her sidste efterår. Hun sagde det meget fornuftigt. Hun sagde, at hvis du ikke forsvarer alle menneskers rettigheder, så er du med til at underminere arbejdskaffet dine egne. Det er noget, vi gerne må huske på, når vi også bliver sat ud. For verdensmålene gælder netop for os alle sammen, og de må og skal ikke være en politisk kastebold, som man kan slå til og fra efter politisk eller andet på godt befindende. Og nu er det her, skrækkeligt at have sagt, så vil jeg også sige, at det er meget glædeligt, at vi i Danmark tager menneskerettighederne, både de sociale, økonomiske og kulturelle, og de politiske og borgerlige rettigheder seriøst. Og vi lytter heldigvis til, hvad Menneskerettighedsrådet har at sige, som du reflekterede i rapporten om, at 122-159 anbefalinger var nogen, der var blevet accepteret. Og det håber jeg så, vi mindst kan opnå i den nuværende år. Tak.
Tusind tak, Finn. En hver opmærksom deltager, som kaster et blik på programmet heroppe, kan du se, at hvis ordstyrerne er ansat på resultatmålskontrakt, så vil de være blevet fyret nu. Men jeg glæder mig ikke desto mindre stadigvæk til at give ordet i 10 minutter til regionsrådsformand Ulla Astman, som har været så venlig at, som sagt tidligere, finde plads i sin travle kalender til at komme og sige noget. Og jeg skylder lige at sige, Ulla, at jeg er introduceret, at dit oplæg vil bevæge sig omkring menneskerettighederne som en underliggende, måske baggrund for arbejde i regionen og måske som grundlag for demokrati som sådan. Først og fremmest tusind tak for invitationen og muligheden for at være med her i dag. Da Jesper Lindholm spurgte, om jeg havde lyst til at komme med det, så sagde jeg faktisk meget hurtigt ja tak, meget gerne. Og det gjorde jeg, fordi i min hverdag, og så også måske i mange af jeres, så går tingene til sider lidt stærkt. Og det er ikke altid, at man agerer og handler på ret meget andet end det, som er lige foran en her nu. Så meget dag-til-dag-agtigt agerer. Og derfor så er det jo rart en gang imellem, at man kan få lov til at have andet end sig og kunne forholde sig lidt mere til nogle af livets store emner, uden at skal blive alt for åndeligt i den forbindelse. Men nogle af de emner, hvor man ikke bare lige svarer på automatpilot, men hvor man har behov for lige at mærke efter og tænke efter, hvad er det, at det egentlig, der betyder noget her. Jeg skal være fuldstændig ærlig. I min verden, i min dagligdag, der er det ikke menneskerettighederne, som vi eksplicit drøfter som partiet. Hverken i regionsrådet, det ser heller ikke så meget i den slags debatter i mit parti. Og det er heller ikke noget, som på trods af interesserede politiske datter derhjemme, diskuterer som særlig meget hjemme ved middagsbordet. Men ikke desto mindre, så antager jeg menneskerettighederne, de principper, som de bygger på, som både det grundlæggende tankegods, som gennem årene har været med til også at forme mit politiske ståsted. Man kan sige lidt på samme måde som grundloven, som jeg også betragter som en del af vores politiske DNA. Og lad mig så dvæle bare en lille smule i det, at vi ikke rigtig snakker om at forholde os til menneskerettighederne, i hvert fald ikke, hvad jeg gør. Og heller ikke sådan grundloven for den sags skyld til hverdag. Vi gør den 5. juni, og en gang imellem ellers vil holde tid i lejligheder, men ikke egentlig heller på grund, som vi diskuterer her og hver anden dag. Hvorfor gør vi så ikke det? Jeg har ikke det endegyldige svar på det, men jeg har da et bud. Jeg tror, at en af årsagerne er, at vi her i Danmark er så privilegerede, at vi har en lang og stærk tradition over af principper om lighed og retfærdighed. Det danske demokrati har grundlagt nogle meget stærke, legitime samfundsinstitutioner, legitime både i en juridisk, men også i en folkelig forstand. Og det er simpelthen en grundlæggende folkelig opbakning til indretningen af vores samfund. Det vil altså tredelingen af magten, de parlamentariske spilleregler, tillid til magthaverne, og så selvfølgelig domstolen. Og med nuancer, hvor jeg også man kan sige, at en opfattelse af en lighed blandt mennesker er et mål i sig selv. Det er i hvert fald en vej til tryghed, til fred og til velstand, sådan set med meget anskuelse. Jeg tror, at den respekt og tryghed opleves af, at vi har nogle meget, meget faste rammer i form af politiske, sociale og økonomiske rettigheder. Det betyder, at vi nok kommer til at tage dem lidt for givet i vores hverdag, og så glemmer vi nogle af de kampe, der lå forud for dem. Noget, vi mere og mere forholder os til, er til gengæld FN's 17 verdensmål. Så lidt efter lidt ydmyg start, så og det vil sige, at det er svært af at finde en organisation med respekt på sig selv, som ikke har taget dem til sig. Jeg kommer faktisk selv lige fra et bestyrelsesmøde i en pensionskasse, PKA, som også arbejder rigtig meget med verdensmålene og har det som et af pejlemærkene, når man skal investere medlemmernes penge og få dem til at yngle således, at der er endnu mere til de sundhedsfaglige medarbejdere, når de kommer på pension. Men i relation til menneskerettighederne, ja, så går verdensmålene lige et spadestik dybere. De er båret af samme principper om lighed og retfærdighed, men samtidig så er de jo fyldt op på
bæredygtighed. Det var ikke en dagsorden, der var særlig aktuel i 1948, og det er ikke en, man tænkte over. Man kan jo nok erkende, ikke at jeg var der. Men når man læser tilbage i historiebøgerne, så det ikke ud til, at det er en diskussion, der fyldte ret meget dengang. Ja, den fylder jo til gengæld alt i dag. En dagsorden, som mange kan se sig selv i, uanset om man så går op i demokrati, sunde, klima og ligestilling. Verdensmålene er på den måde, som jeg ser i hvert fald, en operationel nedbrydning af menneskerettighederne. Der er specifikke delmål, der er dataunderstøttelse. Og så er det på den måde meget tilgængeligt for os som organisationer, som virksomheder, som vi kan arbejde med. Og de spænder over alle dele af samfundslivet. Jeg vil i de næste par minutter gerne fokusere lidt på nogle af de udvalgte rettigheder. Og der hvor jeg har mest hjerte, mest på spil, kan man sige, mest på hjertet, ja, det er nok lige sundhedsområdet og demokrati. Og de to, jeg vil slå ud for. Artikel 25 siger, at alle har ret til livsnødvendige forhold herunder lægehjælp. Den danske velfærdsmodel giver gratis adgang til sundhedsvæsenet, både på hospitalerne, i almindelig praksis, og alle danskere har en læge. Det er deres ret. Tingene er vi rigtig godt på vej. Men når vi så læser artikel 1 og 2 om, at alle mennesker er født frie og lige, og alle har ret til menneskerettighed uden forskelsbehandling, ja, så må jeg jo give den tidligere taler ret, så har vi lige et lille stykke brug. Måske ikke så nogen som mig. Måske heller ikke nogen af jer. Når jeg kigger rundt i salen, så er vi nok flere herinde, der har det som jeg. Hvid. Dansk. Er højuddannet. Jeg er cis-kønnet, og jeg mener i hvert fald selv, at jeg har robust fysisk og mentalt helbred. Det fakta er, jeg er super privilegeret. Jeg har alle forudsætningerne for at få gavn af de muligheder, som sundhedsvæsenet stiller op for mig. Jeg har alle muligheder for også at kunne hjælpe mit netværk og mine pårørende. Men så er det jo ikke for alle. Det er bestemt ikke for alle. Men vi er som mennesker, ikke udstyret med samme pakke af kompetencer, ressourcer, netværk og dermed muligheder. I praksis er der jo en lang række faktorer, som giver ulighed i sundhed. TV-udsendelsen for et par år siden blev nævnt lige før. Den er et rigtig godt billede på nogle af de forskelle, der er. I praksis er det jo en lang række ting, som er med til at give ulighed. Det handler for eksempel om, hvor langt er der til et sundhedstilbud. Kan jeg have en god dialog, samtale med min læge? Har jeg råd til at tage bussen ind til sygehuset? Orker jeg i det hele taget at stå op og tage bussen for at tage ind på sygehuset eller til min læge? Kan jeg forstå indkaldelsesbrevet, som jeg har fået til en undersøgelse på sygehuset? Og kan jeg tillade mig at brokke mig? Ja, det gør vi altid. Men reelt kan jeg sidde og mig klage, og i givet fald til hvem skal jeg klage. Der er rigtig mange spørgsmål. Og som der pårørende til en, der er alvorligt syg i øjeblikket, jamen, så må jeg sige, så møder jeg jo nogle af dem her, de her spørgsmål, hvor man må hjælpe og guide igennem. Fordi, at når man står i den situation, så selvom man har alle kompetencerne måske, så falder verden også fra hinanden. Og derfor er det jo rigtig vigtigt, at vi også som regionsråd kigger på vores forpligtelser. Vores forpligtelser til at være med til at mindske uligheden, men for det andet også at sikre, at der ikke bliver en individuel udfordring, der er uoverstigelig. Ulighed i sundhed er ikke en udfordring, som den enkelte patient kan løse. Det skal vi løse som samfund. Men fordi ulighed i sundhed ofte handler om social ulighed, så kan vi heller ikke løse det, hvis sundhedsvæsenet er inde. Så skal vi gøre det inden for både uddannelses- og arbejdsmarkedsområdet, bare som vi selv. Og en af de ting, som vi kan gøre som samfund, så, det er at fastlægge nogle rettigheder. Og hvis vi kigger på menneskerettigheder som sådan en meget principiel ramme, ja, så er patientrettighederne et eksempel på en meget operationel nedbrydning af de principper.
patientrettighederne, vi har her i landet, ja, det er jo, at vi som borgere har ret til hurtig udredning, hurtig behandling, ret til frit sygehusvalg, rettigheder inden for klagesystemet. Rettigheder, der sikrer alle patienter de samme rettigheder. Ikke fordi de gør opmærksom på det, eller fordi de kræver det. Nej, fordi det er en fast rettighed, der gælder for alle. Hvis jeg skal vende blikket lidt omkring demokratiet, så synes jeg, at noget af det, som er styrken ved et engageret civilsamfund, det er den politiske dialog og bredt demokrati. Et ord, som optager mig rigtig meget i den forbindelse, det er samtale. Forstået som en dialog, der handler om at tale, såvel som at lytte. Det sidste kan nogle gange måske blive svært, hvilket er. Menneskerettighederne, de definerer retten til at tænke, hvad man vil, og retten til at have sin mening og ytre den. Og grundloven stadfæster jo præcis de samme principper. Det er vigtige principper, og det er fuldstændig afgørende for et demokratisk samfund, der fungerer. Og det der med at udtrykke meninger, jeg er ikke sikker på, at ekstrabladet-stationen og de sociale medier, Facebook for eksempel, udelukkende skal ses som et fremskridt for den offentlige samtale. Eller en sejr for ytringsfriheden. Jeg synes, at de nye medier i sandhed har både deres fordele og ulemper. Men vi skal ikke stille os blinde på, hvilket medie man bruger, eller hvad man mener. Jeg synes, man i stedet for må insistere på form. Nemlig på at have samtalen. Tale med hinanden, ikke til hinanden, ikke om hinanden, ikke råbe eller skrige eller buge eller noget, men tale sammen. Jeg tror, at det er vigtigt, hvis vi skal blive klogere og forstå også dem, som vi er uenige med, måske især dem. Artikel 21 siger, at alle har ret til at deltage i styringen af deres eget land. Vi kan både vælge, og vi kan blive valgt. Politikere er som helst bare en borger, der er blevet valgt. Og lige så vel som det er en ret, så er det for mig at se også en pligt. En pligt til at deltage aktivt i demokratiet, eksempelvis ved at stemme, når der er valg. Stemmeprocenten er heldigvis høj her i landet, men der er en tendens til, at stemmeprocenten falder hos de unge. Og det skal vi så alle sammen være opmærksom på, fordi det er vigtigt at bevare legitimiteten i vores demokrati. Og undersøgelser viser jo, at gode stemmevaner, dem skal man begynde med tidligt. Så jeg synes, at vi alle sammen har en opgave også, når vi går herfra i dag. I hvert fald også, der er gammel nok til at tage den opgave. Det hedder at tage både de små og de store børn. Det kan være ens egen børn, det kan være børnebørn, det kan også være naboens børn. Væv under armen næste gang, der er valg. Tag dem med hen og vise dem stemmestedet. Tag dem med hen, så de kan lære, hvad det er, der foregår ret tidligt. Og især de første gang vælgere. Og så kan det måske også godt være, at i anden gang, de skal stemme, man skal huske også måske lige at prikke dem på skulderen. Så er det ikke sikkert, at de er hjemmefra og har glemt det lidt igen. Men det er jo deres forbandede pligt, lige så vel som det er vores. Der er det jo lidt ældre at gå hen og give vores beslutning. Det er jo nogen hemmelighed, at regionerne har været til debatte de seneste år, om nu skulle være der, om det skulle være der. Jeg skal ikke gå ind i en lang diskussion omkring det. Men diskussionen er jo også set grundlæggende. Skal man have et regionalt demokrati, eller skal vi have nogle faglige administrative enheder? Debatten er lagt ned for nu, men jeg vil lige gerne lige tørre det på hvorfor at det med mine øjne er værdifuldt med et folkevalgt regionsråd eller et folkevalgt byråd for den sags skyld. Hvorfor er det nødvendigt? Når vi kigger på regionsrådet, så fylder sundhed jo rigtig, rigtig meget. Det er et af de vigtigste velfærdspolitiske emner, også når man ser diverse undersøgelser om, hvad det er, at folk de mener er vigtigt for dem. Og derfor er der jo noget vigtigt, at der er nogle mennesker, som vi kan sætte til ansvar for de beslutninger, der bliver truffet. Og med et folkevalgt regionsråd, så har man jo altså retten til at sætte krydset et sted næste anden gang, hvis man er, at man er utilfreds med de beslutninger, der er blevet taget i sin liv. Det sundhedsvæsen styret af embedsmænd, det har ikke nogen forsigtighed. Det er heller ingen, absolut ingen, der stiller til ansvar.
Og det tror jeg er den mindste tilliden til institutionen. Jeg er jo som folkevalgt sammen med de øvrige folkevalgte jo tvunget til at stå til ansvar, til holdninger med borgerne. Det er ikke alle, jeg kan eller vil for den sags skyld det ret. Men sådan er demokratiets udfordring nogle gange. For demokrati betyder jo ikke, at alle kan bestemme. Og det betyder jo, at vi kan give vores mening til kende, så må dem, som vi har valgt, træffe beslutningen. Jeg må runde af her med et par overvejelser om lighed og forskellighed. Menneskerettighederne er også verdensmålene giver os en ramme til at skabe mere lighed, mere retfærdighed i samfundet. Men det smukke er jo netop den ramme for lighed, det sikrer også plads til forskellighed. Jeg oplever hos nogen en utryghed ved forskellighed. Men lad os forsøge at se det i et andet perspektiv, for forskellighed vil jeg grundlæggende ikke er et problem. Men det, der er et problem, det er, når vi ikke taler om forskelligheden, og vi ikke anerkender forskelligheden. Kultur er et rigtig stærkt virkemiddel til at skabe gensidig forståelse og til at også udvide vores horisont og udfordre vores horisont, ikke mindst. Regionsrådet og selv er engageret i kulturmødet på Mors. Der har jeg tænkt en del over i forbindelse, hvordan kulturmødet egentlig handler om at skabe en aktiverende samfundsdialog. En samtale mellem folk, mellem forskellige folk. Og på den måde bruger vi forskelligheden både til at skille os ud fra hinanden, men også til at samles i nogle nye konstellationer. Mødet gennem kultur kan øge vores forståelse for hinandens politiske værdier, både blandt os herhjemme i Lille Danmark, men også på tværs af lande, på tværs af nationalitet osv. Kultur kan åbne døre til en større forståelse af andres mere eller mindre demokratiske samfund. Og på den måde så kan det medvirke til diskussion og dialog om vilkår og rettigheder ved lande, hvor demokratiet kan have mere trange kår, end det har her. Derfor skal vi som samfund huske kulturen i vores produceringer. Kulturen er, til mine øjne, forlænget arm for demokratiet. Så for at vende tilbage til min indledning om at tale om menneskerettigheder, ja, det gør vi nok mest ved særlige rettigheder. Det er det også helt ok. For selvom såvel menneskerettigheder som grundlov efterhånden har en del år på bagen, må man jo sige, så kan jeg ikke være med at tænke over dem som et kompas. Når vi engang imellem mister retningssansen, og bølgerne går højt, og stormen blæser, også lidt mere frisk over Limfjordens vande, ja, så er det vigtigt, at vi kigger kompasset frem og finder retningen igen. Fordi de værdier, der har været med til at danne det rige og demokratiske Danmark, som vi lever i dag. Og det skal vi huske på skolen. Og vi skal også huske at finde retningen igen, når tingene lever her længere. Tak for det. Tusind tak, Ulla, for et meget tankerigt oplæg, som jo kommer omkring demokrati og det overordnede, og også gik ned i nogle af de enkelte menneskerettigheder. Du nævnte jo selv det her med det, du anså for at være en pligt til at deltage i demokratiet. Og der kom så et spørgsmål undervejs, som er som følger. Hvad vil du som politiker foretrække som strategi, hvis stemmeprocenten af unge skal stige? Jeg tror, der er flere strategier, man skal have fat i her. Altså, for det første, så er der jo også, der er forældre. Vi har ansvar til at tage vores unge mennesker med ned på valgstedet. Allerede i tidlig alder skal vi se, hvad der foregår, og have en forståelse af det. Vi har også som samfund en forpligtelse til at sikre, at det er en del af vores skole osv. Det er det også rigtig meget. Elevrådet, ungebyrådet osv. Det er rigtig fine ting. Det er bare en brøkdel, der interesserer sig for det og rigtig engagerer sig i det. Og der må vi jo så finde nogle andre måder at gøre det interessant. Altså, det er jo i hele taget også ved at sikre og gøre det lidt mere spændende, gøre det lidt mere levende. Få gode idéer ind også fra de unge mennesker. Jeg ved ikke, at der sidder en del, der er både yngre end mig herinde i aften. Jeg ved, at de også har en god input til, hvad er det, vi kan gøre. Altså, vi har jo regionen eksempelvis taget rundt med nogle forskellige anderledes former for debatter op til valget, for at gøre de unge mennesker interesserede.
Og det er jo en anden måde også at skabe en dialog på, hvad skal man sige, de unges præmisser på områder, som interesserer dem og lidt mere frisk måde at debattere på. Jeg tror, det er nogle af de ting, der skal med til at skabe en øje nu. Jeg hører rigtig mange gange fra de unge, at når man sådan diskuterer politik og valg og så videre, de synes ikke, de ved nok. Ja, hun har så det her, det er ikke spørgsmål om, man skal vide alt. Jeg ved heller ikke alt om, hvad der sker ude i verden, og at nogen har ikke holdninger til det hele, må jeg sige. Men man har en opgave i at prøve at få så meget med som muligt, og så danser man holdninger. Man prøver ikke at kunne hele det politiske spektrum fra A til Z, for at, eller hele, hvad skal man sige, samfundsinstitutionerne fra A til Z, for at kunne sætte sig plus. Og ja, nogle gange så kommer man til at sætte det forkert, så kan man bare finde næste gang. Tak for svaret. Og tak til Ulla Askman for at komme og bryde sig lidt politisk stærkestøv over vores arrangement her i dag. Det er lige før, jeg vil sige, at det vælter ind med spørgsmål, og det er jo dejligt. Jeg vil bare også lige minde jer om, eller minde mig selv om, at vi har jo sat et punkt, der hedder, at vi får bidrag til rapporten fra de tilstedeværende borgere. Og det kan selvfølgelig komme dels via opregninger af nogle problemstillinger igennem de spørgsmål, jeg har stillet. Men det kan også være, at der er nogen af jer, der sidder derude og brænder ind med et eller andet, I gerne vil påpege. Så det vil jeg faktisk gerne lige give en lille tidsrunde til at få afsøgt, om der er nogen, sådan at Udenrigsministeriet måske får flere fif, end dem, de har fået igennem oplægget til rapporten. Er der nogen, der har lyst til at få en mikrofon i hånden og sige noget i forsamlingen? Nu skal jeg se, at vi kæmper om andre igen, så der er sikkert nogen, der benytter sig i det her. Ja, det stemmer med her i dag, men jeg er sådan set kørt ud for at høre noget om, hvad man gør ved vores flygtningepolitik. Vi har bare store grænserne, så vidt muligt. Og dermed fratage for eksempel syriske krigsflygtninge deres ret til at få sammen og få hjem og søge om en syg, som er en menneskeret. Og det er ikke først nævnt her i aften. At EU-landene, Kroatien og Grækenland med vold jager flygtninge tilbage over grænsen. Altså ud af EU. Disse flygtninges skæbne. Vi har en holdning til, det må jeg høre under. Altså, det må jeg lamme af alle andre landes problem. Ellers er det ikke et problem. Tak. Det var jo også et element, som indgik i Institut for Menneskerettigheds oplæg, at problemstillinger omkring udlændinge, det er jo også inkluderende, eller det inkluderer også forholdet til retten til at søge syg. Er det noget, I umiddelbart vil svare på, eller kan du svare på, prøve at perspektivere over? Hvis ikke, så skal du sige nej. Jo, det er selvfølgelig et emne, som optager os ganske meget, og vi bruger ganske lang tid på og meget energi på at kan man sige, kigge på alle de dimensioner af asylsystemet, som jo er udfordret. Vi ser jo nyhederne i dag i spørgsmålet om grænserne fra Tyrkiet og EU bliver måske åbnet, og spørgsmålet om ser vi flygtningestrømmen på motorvejen igen, som vi gjorde i 2015. Faktisk skal jeg sige, at vi i denne måned skal ned til Strasbourg, og hvor vi har interviewet en sag om familiesammenføring i forhold til den midlertidige ophold, altså den såkaldte 3-årsregel. Og det er spørgsmålet om, eller det er politisk besluttet, at man ikke har mulighed for at få familiesammenføring, hvis man er på midlertidig ophold, altså psykiske flygtninge. Så det er bare en lille del af det her, kan man sige, udlændingssystem, som udfordrer. Det er altså, som jeg sagde i mit indlæg, altså her på udlændingeområdet, så snakker vi typisk om procesrisiko og afgørelser ved internationale domstole. Det er faktisk der, vi skal hen for ligesom at, kan man sige, at få rykket noget. Det
det er ikke, betyder ikke, at vi ikke også vil rejse problemstillingen her i VR-regi, både enten i vores rapport eller også i forhold til vores samarbejde med civilsamfundet. For det er, vi fylder meget, men jeg tror faktisk, vi skal være helt ærlige, at hvis vi skal rykke noget, så skal det altså være domme, vi skal have fat i i Strasbourg eller andet sted. Jeg kan måske så lige supplere noget. Nu var Ulla jo korrekt inde på, Ulla Astman korrekt inde på, at menneskerettigheder ikke er noget, vi taler om, og ikke måske normalt, men nogen er også nørd at gøre hele tiden. Og noget af det her med asyl og menneskerettigheder er noget, det jeg selv beskæftiger mig med, og måske kan jeg bare lige kort præcisere, at retten til at søge asyl er en menneskerettighed, og den diskuterer man, om den faktisk er bindende for alle stater. Men det, der i hvert fald er bindende, det er, at man ikke må afvise nogen til en risiko for forfølgelse. Og der kan man da sige, at det måske i hvert fald er noget, der skal diskuteres, om man er helt sikker på, at det ikke sker, hvis man laver de såkaldte ekstraterritoriale centre for flygtninge, hvis det er sådan, at man siger, at man kan ikke komme ind i Europa. Man kan ikke komme ind i Danmark. Man skal have sin asylsag afgjort i et andet land. Men det er helt sikkert, at staterne har ret til at afgøre asylsager. De skal bare gøre det efter internationale standarder. Er der andre, som har lyst til at sige noget? Det er der helt oppe. Jeg skal bruge din hjælp igen, Jonas. Jeg tror, den er tæt. Ja, altså jeg tænker på det med, hvordan vi taler om menneskerettigheder i Danmark. Fordi det virker ikke som om, at det er noget, som vi... Altså, vi taler ikke om det som vores problemer. Altså, når vi siger, jamen, vi har de her problemer, men det er ikke et menneskerettighedsproblem, fordi menneskerettighedsproblemer, det foregår i andre lande. Så jeg synes også, man bør være opmærksom på, hvordan vi taler om menneskerettigheder, fordi det virker ikke rigtig som om, i det Danmark, vi rigtig tager ejerskab. Altså man kan sige, kigger jeg lige på min oplægsholder, jeg kan se, at der er en, der er klar til at svare. Alene det, at vi deltager i UPR-processen, er bevis på, at vi i hvert fald i noget omfang som stat tager menneskerettighederne alvorligt. Men den daglige debat kan man selvfølgelig sige, måske en gang med afspejler, at nogen tager mere alvorligt end andre. Hvilket felt man har en kommentar? Jamen, Jesper har i bund og grund sagt, i hvert fald det første min refleksion til det, du siger, og det er jo, det at vi er her i dag, og vi har fokus på Danmark, er jo lidt det, du efterspørger. Altså, at vi tager det på vores egen perspektiv. Og man kan sige, lige de folk, som sidder her, det er nogen, som Jesper siger, som nørder med menneskerettigheder, som spiller en rolle. Men måske lidt i forlængelse af det, du siger, er der også en anden debat, som jeg synes var meget vigtigt, som Christoffer har rejst. Og det der med, hvordan grænserne langsomt kan flytte sig med nogle ting. Hvor man laver nogle lovforslag, som måske udfordrer menneskerettigheder. De grænser, der er. Og så bliver det mere og mere. Og jeg tror, det var dig, Christoffer, som sagde det med, at vi starter sådan set med dem, vi ikke kan lide. Og hvor vi kan alle være enige om, de er slemme, eller de gør noget, vi ikke vil have. Og så er vi på glidevand. Nej, men det er meget jeg synes, at UPR-processen netop er en inkluderende proces. Og det er jo noget, vi kigger på høringssvar, vi laver rapporter. Vi prøver at lave et, kan man sige, en dialog med myndigheder i forhold til menneskerettighedsproblemstillinger, men også er opmærksom på, hvornår at dialog ikke altid er nok. Diplomati ikke altid er nok. Det er også derfor, vi har kontakt til i internationalt regi i forhold til lavere parallelrapporter i forhold til at møde op ved FN's komiteer. Det er for at skabe et krydspres. Altså, vi har en dialog med myndighederne, men vi har også en dialog med internationale overvågningsmekanismer for at lave et krydspres. Og så er det selvfølgelig nogle gange, hvor man bare kan sige, jamen, så kan vi ikke komme videre i dialogens vej. Og så er det jo så er det simpelthen fokus på enkelte sager, både i
i ligebehandlingsnævnet. Der har været en sag der i forhold til Herning Kommune, som er blevet omtalt i medierne, i forhold til diskriminationsmæssige spørgsmål. Der er forhold til noget et spørgsmål om vandrygt af børn, hvor vi har blandet os i Bogen Holm. Der har været en sag, som kører ved retten der. Og så er der sagen, jeg nævnte i forhold til Strasbourg og Trævesreglen, hvor man altså simpelthen, at der skal være en dom mod Danmark, for at man kan sige ret af det. Men altså, jeg vil også sige, altså der er også nogle positive. Jeg synes, det, altså det her med, at mennesker, der har været Slagelsesagen, som vi også måske kender med børn, seksuelt misbrug og kommunisk facilitet. Altså, det er der en sag i de danske retsinstanser, som bruger menneskerettighederne, og man kan sige, får adgang til effektive retsmidler, så man faktisk får adresseret en uret i et dansk system, vidner også virkeligheden om, at man tager rettigheder alvorligt. Så på den måde, selvom det er ulykkeligt til jer, så synes jeg alligevel, det er et eksempel på, at systemet også nogle gange virker, og det ikke alt er robust, men der er selvfølgelig fremskridt over og til danske, som det skal adressere. Vil du have en replik der, Birgit? Jamen, det er bare en yderligere refleksion, og det er måske igen til dig, også i forhold til med mine juristbriller, som er lidt en diskussion, vi kunne have i forbindelse med mere fokus for os selv. Og det er jo det spørgsmål, hvilke konventioner vælger vi at inkorporere i vores egne retssystem? Ja. Så er der en kommentar eller et spørgsmål fra Ulrik Stavad. Ja, det er et kommentar. Og jo, for ikke at blive misforstået, vil jeg også starte med at sige, det var jo ikke til at holde ud til at leve i et land, hvor menneskerettighederne ikke blev taget alvorligt. Men jeg mener så også, at der er nogle balancer i det her. Jeg mindes tilbage for mange år siden, hvor jeg fremsatte et lovforslag om indberetning af fagl- eller a-kassekontingent, hvor Center for Menneskerettigheder udtalte, at det stred mod menneskerettighederne. Fordi at alle så kunne se, at man var medlem af en a-kasse og en fagforening. Så jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at når vi tager menneskerettighederne med ind, at vi så også er opmærksomme på, at vi ikke bruger dem til alt det, der ikke skal bruges til. Og så bliver det en rigtig svær opgave at finde ud af, om vi er enige om, hvad de ikke skal bruges til, og hvad de skal bruges til. Men det er jo genstand for politisk debat allerede. I hvert fald så er det jo sådan, hvis jeg må have lov lige selv at sparke hele observationen ind, at der er mange menneskerettelige, det er faktisk op til dig igen deroppe, at der er mange menneskerettelige aspekter i dagligdagen. Altså, Ulla Asman var inde på nogle af eksemplerne, som relaterer til menneskerettigheds tankegods i regionen, og man kan også måske gå mere konkret og sige, der er også sådan noget som brug af tvang i psykiatrien, som også har været nævnt flere steder i oplæggene. Og sådan noget som rettighed af sundhedsvæsenet, som jo er meget relevant for regionsrådet, hvor man kan sige, at noget er måske menneskerettighedsrelevant, men vi bruger ikke menneskerettighedssproget om det. Og nogle gange kan det være relevant at bruge menneskerettighedssproget om noget for at få løst et problem. Andre gange kan vi godt gøre det uden at bruge menneskerettighedsrelateret sprog. Og det er måske det, vi skal gøre også i en forståelse af, at politikere nogle gange bliver trætte af at høre menneskerettigheder hele tiden. Jeg ved ikke, om det er det, du ansøger en smule, Ole. Men i hvert fald kan jeg godt forstå den problemstilling, samtidig med, at jeg selvfølgelig også synes, at vi skal give ved med at være så stærke overholdere af menneskerettigheder, som vi faktisk har været traditionelt i Danmark. Er der nogen, der ønsker at få ordet på et indspark, som Udenrigsministeriet kan bruge til overvejelse til deres rapport? Fordi ellers så har I så nok observeret, at jeg helt næsten fik afklaret den del af programmet. Uden at vi satte folk i panel her, fordi det ville tage for meget tid. Men faktisk har I jo flittigt, som jeg har sagt flere gange på spørgsmålene. Og jeg kunne godt tænke mig at stille spørgsmålet til Finn Friske Nielsen. Det er et spørgsmål fra en, der har bekendt sig til at være jurastuderende. Det er jeg jo glad for, at man tør.
Spørgsmålet er, Finn, er menneskerettighedsopfattelsen i Danmark også gældende for de mennesker, som vi er mest uenige med, når det gælder ytringsfrihed, religion og andre værdier? Du skal have en mikrofon, så vil du svare. Værsgo. Ja. Det er lige fedt, det var lige det, der er pointen her. De der rettigheder gælder for os alle sammen, ikke? Men der er jo også det, og det er jeg da ofte udsat for, at vi sidder og snakker i, hvad hedder det, ekokammer, ikke? Og det er meget farligt, når vi gør det. Jeg går ud og taler verdensmål og sådan noget, og dem, der sidder og hører på det, det er dem, der alle sammen ved noget om verdensmålene og synes, det er en god idé med bæredygtighed og lighed og alle sådan nogle ting. Ikke? Men det er jo virkelig, at de er forkerte. Det er ikke paven, der skal tale til katolikkerne, det er paven, der skal tale til protestanterne, eller protestanterne, der skal tale til paven. Men det gælder om at have den dialog, som der var nogen, der snakkede om før, også med dem, vi er uenige med. Og så skal vi huske at sige tak til Udenrigsministeriet for netop at rejse land og rige rundt sammen med Institut for Menneskerettigheder i hånden. Og spørge borgerne, hvad mener de egentlig om menneskerettigheder? Fordi det er jo den dialog, som du efterlyser her, der så kommer, og som virkelig også var inde på. Forhåbentlig er i hvert fald. Jeg kunne godt tænke mig så at vende tilbage til Mette Rømer. Der var et enkelt spørgsmål også, eller der var flere, men du får lige et enkelt. Måske er ret kompliceret, det er ikke sikkert, at du mener, at du kan svare på det, det skal jeg ikke kunne sige. Skal rugemøder ifølge menneskeretten anses for at være menneskehandlere? Det synes jeg er en lidt svært spørgsmål. Er det en af dem, vi lader blive videre til Udenrigsministeriets behandling? Altså, jeg ser ikke nogen af de menneskerettighedskyndige, inklusive undertegnede, som lige rækker hånden op for at svare på spørgsmål. Det er ret kompliceret. Jeg tror, vi skal nørde lidt for at finde ud af. Jeg skal være tvang. Du skal lige have en mikrofon på, så igen tager du det bare. Hej, jeg hedder Jeanette, og jeg er leder af Reden i Aalborg, og vi arbejder med mennesker, som er offer for menneskehandel. Så den her definition af menneskehandel, den kender jeg ret godt, selvom den er meget kompliceret. En af de ting, som er i den, det er, at der skal være tvang som en del, inden at man kan identificere et offer for menneskehandel. Så er så spørgsmålet i de enkelte situationer, om rugemøder så bliver menneskehandlere. Altså det forsigtige svar, du siger, det er jo nej. Jeg vil bare sige, at det er udnyttelse, det skal være til stede, så det handler om, hvorvidt barnet bliver udnyttet. Det kan jo fx være, i forhold til salg af børn, ser vi det også. Så det er jo den her med, er barnet udnyttet, eller er det ikke? For hvis barnet egentlig har det godt, og dem, der får barnet, tager vare på det, og opfører sig som forældre ellers ville gøre, jamen, er der så sket en udnyttelse af det her barn? Altså, Maria, jeg ved, at du har svaret selv et eller andet sted, fordi du er PhD-studerende. Og i hvert fald har du et kvalificeret bud på det, og du kom med noget af det der. Og tak for det, og tak for at stille spørgsmål. Ja, tak til Jeanette også for at komme med ud på et svar. Jeg vil så gerne lige gå videre til Birgit igen, fordi der kom et spørgsmål, der hedder, anser du børnene på Sjælsmark for at være fritidsbrødre? Jeg står lige og sover her. Du får lige den her. Det kan jeg faktisk ikke rigtig udtale mig om, fordi jeg har ikke viden nok, hvad forholdene er, om de kan forlade det, og hvordan det nøjagtigt er, faktisk. Kan man sige, at det er fint? Christoffer, faktisk. Ja, det er et svært spørgsmål, og jeg skal passe på, hvad det er for kategorisk her. Vi hørte også på Aarhus Universitet, hvor der er også en snak om det. Og der,
der er jo nogle, kan man sige, omgivelserne, hvor er det her center placeret, hvor er, altså kan de bevæge sig frit, så at sige, i praksis. Der, er jo, der kan være hegn, og der kan være låste døre, men der kan også være, hvis det er placeret ude på en mark fra, langt fra alt til, så kan det være, kan man sige, ikke kan det de facto frihedsberøvelse, men man forstår godt, at det er, kan man sige, der kan være nogle flydende grænser her. Jeg tror ikke, man kan sige, at de er frihedsberøvelse. Det tror jeg ikke. Der er også begrænsninger i bevægelsesfriheden. Der er sådan, kan man sige, der er også, det kan stadig være et menneskeretligt problem, selvom de ikke er frihedsberøvelse. Det tror jeg, det må være der, vi lander lige på stående fod. Og de hensyn, der skal tages for at varetage barnets tag, står jo stadigvæk til gode tids, uanset at de findes på det der. Altså der kan, som du siger, være andre menneskerettige problemer relateret. For eksempel spørgsmålet om karakteren af behandlingen af børnene. Og barnets tag i børnekonventionen, og hvor man lever op til det. Så kommer der et spørgsmål, som jeg tror, at vi slutter på, og så forsøger at holde vores tid. Det er jo altid gode toner at gøre, når man er brugstyret. Men et mere overordnet spørgsmål, det er faktisk til Udenrigsministeriet. Og I må have lov at svare, hvis I har lyst. Det kan også være, at andre har lyst til at byde ind. Men det helt overordnet er faktisk fint, derfor at slutte på. Menneskerettighederne, hedder det, er jo meget svære at håndhæve. Hvad gør vi over for lande, som ikke følger og respekterer vores allesammens rettigheder? Det er måske ikke noget, I skal bruge så meget i jeres rapport, men det er jo sådan, i virkeligheden et spørgsmål, som jeg i hvert fald tit får, når jeg underviser i menneskerettigheder. Ja, et stort spørgsmål. Det også kræver et stort svar, men hvad gør vi? Altså fra i udenrigspolitikken er det jo selvfølgelig et element af den bilaterale dialog, vi har på udenrigspolitisk niveau med den pågældende udsatte stat. Så det indgår i den dialog, der er, hvor relevant med modparten. Så har vi selvfølgelig også det større multilaterale system, hvor vi har hørt om nogle af de forskellige grene her i dag, og Menneskerettighedsrådet er et andet, hvor vi netop ved vores danske medlemskab er med til at vedtage resolutioner, der påpeger særlige og landesituationer og menneskerettighedskrænkninger over et vist niveau. Og efterspørger selvfølgelig handling, og i nogle tilfælde bliver der nedsat fact-finding missions eller accountability-mekanismer osv. Altså det multilaterale spor har også selvfølgelig nogle konkrete redskaber og værktøjer, man kan tage fat i, udover det mere direkte bilaterale dialog. Og det er simpelthen et meget overordnet svar. Det er jo selvfølgelig meget afhængigt af det enkelte land. Og sit umiddelbart yderligere redskaber er også vores udviklingspolitiske samarbejde, vi har med de udvalgte partnerlande, hvor Danmark er tæt involveret i forskellige sektorer, og i det samarbejde indgår menneskerettige overvejelser selvfølgelig også. Så altså, der er flere spor i kort. Jeg tror, Finn, man er gerne ind der. Ja, jeg kan ikke lade være med at spørge dig, hvad med pandaer og royale besøg i Saudi-Arabien? Kan du nu overføre det ordentligt, Finn? Måske bare lige for at slutte af med at vende tilbage til UBR-processen, så bruger vi jo faktisk også UBR i forhold til andre lande. For de andre lande kommer jo også til eksamination, og der giver vi typisk anbefalinger til alle de lande, vi kan. Og det bruger vi jo så også i det bilaterale samarbejde bagefter, hvor vi har samtaler med de her lande, følger vi op, så vidt vi kan, på de UBR-anbefalinger, vi har givet. Så det kan også bruges som et element til at forbedre menneskerettighedssituationen i andre lande. Og det er faktisk sådan, at landet lægger meget vægt på UBR-processen, netop fordi det er et land-til-land samarbejde, man får. Når man får kritik fra andre lande, så vejer det tungere, end hvis man får kritik fra en FN-komité. Det kender vi også lidt fra en dansk kontekst. At det vejer bare lidt tungere, når man kommer et andet land og kommer med nogle anbefalinger eller foreslår nogle forbedringer. Så UBR-processen gælder også for andre end for os selv. Ja. Tak for det. Tak, Thomas Bellingsvedt fra Udenrigsministeriet. Og jeg vil gerne for det første sige rigtig mange tak til alle jer, der har været her og hørt på arrangementet her i aften og for jeres input. Og vil vende tilbage til den her fra Udenrigsministeriet, som jo siger her til sidst, at man kan blive skrevet på den her e-mailadresse.
og får mulighed for at give udkast, hvad hedder det, mærkninger til rapportudkastet, når det på sin tid kommer, til sin tid kommer. På et tidspunkt, men nu er oktober, går jeg ud fra, ikke? Siden at rapporten skal afleveres til oktober. Så hvis det er sådan, at I kommer i tanke om flere kloge spørgsmål, så er der altså stadig mulighed for at give input eller stille spørgsmål til menneskerettighedsproblematikkerne, som Udenrigsministeriet så eventuelt i hvert fald kan overveje at reflektere ind i rapporten. Vi er kommet vidt omkring her i aften, og jeg håber, at I har fundet, at det var spændende. Det er også kompliceret, det her menneskeret, men det vedrører os alle sammen på en eller anden måde. I har stillet en række spørgsmål, det har I haft mulighed for, anonymt over telefonen. Og jeg lover, at de spørgsmål, jeg ikke har nået i dag, dem giver jeg videre til Udenrigsministeriet, så de kan se, om det er udsat for en generel overvejelse, de skal inkorporere i deres rapport. Og inden jeg så siger tusind tak for i aften og for god ro og orden, så har vi et par ting, vi gerne vil give. I skal have mange tak. Tak for i aften. Hermed slut på anden del af optagelsen fra borgermødet i Aalborg den 3. marts 2020 om Danmarks rapport til FN's menneskerettighedsråd. Man kan genhøre begge optagelser som podcast på flygtningeogfred.dk eller ved at søge på flygtninge og fred på sin mobils podcast-app eller på YouTube under Flygtninge og Fred.